Mit navn er Jakob Torfing, og jeg er leder af Center for Demokratisk Netværksstyring. Sammen med forskere fra Københavns Universitet, CBS og Aalborg Universitet har vi netop modtaget en stor forskningsbevilling til at forske i samarbejdsdrevet innovation i den offentlige sektor. Og det er et projekt, som jeg brænder utrolig meget for, og som jeg gerne vil have lov at fortælle lidt om. Udgangspunktet er, at rigtig mange mennesker, specielt folk i den private sektor, opfatter den offentlige sektor som et sådan stivnet, henslumrende bureaukrati, hvor der ikke rigtig sker noget. Men det er faktisk galt, for i virkeligheden er der masser af innovation og forandring og dynamik i den offentlige sektor. Ja, faktisk er der dele af den offentlige sektor, hvor der er så meget forandring, at de offentlige ansatte synes, det er for meget. Problemet med innovationen i den offentlige sektor, det er bare, at den ofte er alt for tilfældig. Som I kan se her, så er innovation ofte noget, der følger i kølvandet på kriser og skandaler. Det er, når man finder ud af, at den er rivrask ruskende gal på plejehjemmet, at man laver nye og innovative kontrolforanstaltninger. Eller også er det, når offentlige ansatte får stukket snablen ned i en pulje, at de får overskud til at igangsætte eksperimenter, som fører til læring og innovation. Eller også, for det tredje, så sker innovation, når der kommer en ny heroisk leder, som skal bevise sit værd og gøre det rimeligt, at han eller hun modtager en fyrstelig gage ved at sætte en hel masse nyt i gang, ved at vise, at tingene kan gøres på en anden måde, og meget hurtigt løber sådan nogle ledere sig staver i livet, og så er der måske alligevel ikke så meget forandring endda. Så derfor, på grund af den her lidt tilfældige præg af offentlig innovation, så er der brug for i dag en helt ny innovationsstrategi, som sigter på at gøre innovation i den offentlige sektor til en meget mere permanent aktivitet og en meget mere systematisk aktivitet, til noget, der gennemsyrer hverdagen i den offentlige sektor. Der er i dag et øget fokus på offentlig innovation, ikke mindst i den nys overståede kvalitetsreform, som regeringen har gennemført. Udgangspunktet for hele det her nye fokus på offentlig innovation, det er, at der er et stort og stigende antal, hvad vi kalder ondartede problemer, eller wicked problems. Det er problemer, der er meget komplekse og indviklede, og som altså ikke kan klares ved, at man bruger standardløsninger, eller at man smider flere penge efter problemerne. Derudover er der også i den offentlige sektor et stigende krydspres. Den offentlige sektor befinder sig i et krydspres mellem på den ene side stigende krav og forventninger, og på den anden side knappe ressourcer. Og det er lige præcis der, som I kan se, at innovation kommer ind i billedet. Innovation kan hjælpe os til at få mere og bedre, uden at det nødvendigvis koster en bondegård. Som de siger over there, det handler om at work smarter, not harder. En ny innovationsstrategi kunne meget passende tage udgangspunkt i en definition af, hvad innovation overhovedet er for noget. Og innovation, siger vi almindeligvis, det er, når nye idéer udvikles, men også realiseres i praksis. Så kreativitet, det er det, der opstår i frokoststuen eller rundt om mødebordet, når vi sammen eller hver for sig får en ny og spændende idé. Pointen er så, at kreativitet først bliver til innovation, når den nye og kreative idé føres ud i livet. Når vi forskere beskæftiger os med innovation, så snakker vi ofte om innovation som en proces. Så vi kan se her, er det en cyklisk proces, hvor man i udgangspunktet starter med at generere nye idéer. De nye idéer, de skal så udvælges, sådan at det er de mest lovende, dem vi har størst forhåbninger til, som derefter implementeres og eventuelt spredes til hele organisationen og til andre organisationer. Det her, det er sådan lidt skematisk opdelt, og i virkelighedens verden er tingene meget mere komplekse. Ofte så fletter de her forskellige faser sig sammen i et komplekst samspil. Men i bund og grund så handler innovation altså om at generere idéer, om at udvælge idéer, om at få dem søsat og implementeret og spredt ud, så de kan gøre nytte. Det, som er vores forskningsprojekts grundhypotese, det er jo altså så, at alle faser i denne her innovationsproces faktisk kan styrkes ved,
at man samarbejder på kryds og tværs inden for den offentlige sektor og mellem den offentlige og private sektor. Det forskningen altså peger på i dag, det er, at idéudviklingen styrkes og bliver bedre og mere innovativ, mere kreativ, når forskellige parter med forskellige erfaringer og forskellige idéer bringes sammen og kan befrugte og berige hinanden gennem fælles og gensidig læring. Desuden bliver udvælgelsen af de bedste, de mest lovende idéer også bedre, når der er flere parter, som kan komme med deres vurderinger af, hvilke gevinster og hvilke risici der er ved forskellige nye og kreative løsninger. Implementeringen, som ofte er et stort problem, den bliver også bedre af, at der skabes et ejerskab. Og vi ved en masse om i dag i forskningen, at ejerskab til nye, spændende og kreative tiltag skabes gennem deltagelse, skabes af, at man er med, at man deltager i samarbejdsprocesser. Og endelig, jamen så ved vi også en masse om, at spredning af nye innovative tiltag, det foregår i høj grad både gennem vores sociale netværk, men i høj grad selvfølgelig også gennem vores faglige netværk. Vores CLIPS-projekt vil søge at afdække barrierer og drivkræfter for samarbejdsdrevet innovation. Og sigtet med projektet, det er altså, at vi gerne vil hjælpe med at fremme offentlig innovation, innovation i den offentlige sektor, dels ved at udvikle nye institutionelle design for, hvordan man kan samarbejde på kryds og tværs, og dels ved at give nogle bud på, hvordan man leder innovation. Hvad er innovationsledelse for noget? I vores CLIPS-projekt, der har vi fokus på forskellige problemfelter. Vi fokuserer på sundhed, sundhedsfremme. Vi fokuserer på uddannelse. Hvordan får vi flere unge i uddannelse? Vi fokuserer på det store spørgsmål om offentlig sikkerhed, for eksempel i forhold til bandekonflikter. Vi fokuserer også på udviklingen af den by og det land, vi lever i som danskere. Og så har vi et særligt fokus på de unge, hvordan de kan medvirke i samarbejdsdrevet innovation. Og man skal huske, de unge er jo morgendagens brugere. Så hvis vi først får lært dem at lave samarbejdsdrevet innovation sammen med mange andre offentlige parter, så er vi nået langt. Hvis det her projekt synes at være spændende og relevant og interessant, jamen, så er det måske en idé at følge med på vores hjemmeside, hvor der er mange nye ting at hente, og eventuelt også at abonnere på vores nyhedsbrev. Det kan man gøre ved at abonnere via hjemmesiden. Tak.